Hej alle sammen. I dag vil jeg snakke lidt om, hvorfor det er, vi ligesom kommer til at spænde op. Og det vil jeg gerne snakke om, fordi jeg synes, det er en rigtig vigtig ting at forstå, når man går og har skavanker. Om det er opspænding i nakken, eller om det er de mere seriøse ting, der påvirker vores liv, som stress eller angst. Så starter det alt sammen med kroppen, der siger fra. Og jeg plejer at fortælle mine klienter, når jeg forklarer, hvordan jeg behandler, og hvilken, kan man sige, syn jeg behandler med, så forklarer jeg, at vi kommer til verden nogenlunde fri for påvirkelser. Vi har selvfølgelig vores arvemateriale med, vores DNA, og vi har oplevet noget under vores mors graviditet. Men det kan vi snakke om på et andet tidspunkt. Så hvis du forestiller dig, at man kommer nogenlunde upåvirket til verden, så går livet ellers i gang. Og det gør det via perceptioner udefra, påvirkelser. Det gør det igennem udfordringer, kærlighed, glæde, sorg, gråd. Nogle udfordringer, som er rigtig fede, nogle som er knap så fede. Så på den måde, så igennem krig og kærlighed, eller traumer og glæde, og hvad vi nu møder på vores vej, former vi os stille og roligt. Og vi har simpelthen så mange individuelle, intelligente celler i vores nervesystem og rundt omkring i vores krop, som lærer alle de her oplevelser. Nu har jeg snakket lidt om grundstilling og nervus vagus her i de tidligere videoer. Men det er egentlig stadig samme udgangspunkt, at forestil jer, at vi har en flaskehals, der ligesom går ned til vores mave, hvor vi mærker det hele og kan trække vejret, når vi bliver født. Så hvis vi oplever ubehag, som ikke bliver behandlet, som ikke bliver taget sig af, så begynder vi stille og roligt at spænde op, og vores muskler laver tension. Vi begynder stille og roligt, lag på lag på lag, og bygge nogle coping-mekanismer og noget forsvar. Det kender de fleste af os nok, hvis man er i en ubehagelig situation, eller folk er ubehagelige ved en, så kan man enten fare ud, hvis man har den coping-mekanisme, blive vred, sige meget hårdt fra, eller man kan gå ind i sig selv. Man kan måske lade dem køre en lidt over, hvis I forstår, hvad jeg mener med det, og så ligesom beskytte sig selv ved ligesom ikke at aktivt tage et valg. Men de her coping-mekanismer, de her nervesystemsreaktioner, de ligger ligesom lag på lag i os. Og når det kommer til opspænding, eller stress og angst for den sags skyld, så er det min erfaring, at de her lag, de får lov at gro sig for stærke. Det vil sige, der er ikke nogen, der i vores barndom eller i vores liv nu, har lært os, hvordan vi håndterer de ting, vi kommer ud for. Og så bliver det sådan en integreret del af vores nervesystem at gå og passe på, spænde op. Simpelthen de ting, som vi ikke har kunnet tåle, de bygger sig stille og roligt op. Og så på et eller andet tidspunkt, så springer termometeret næsten ligesom i en tegnefilm, der siger. Og så er det, vi får nakkesmerter, vi får kroniske sygdomme, vi kan opleve hovedpine hele tiden, eller folk får migræne. Det kan også være, at det er nogle meget psykiske, traumatiske ting, som er bygget sig op igennem livet, som vi ikke har fået håndteret, vi ikke har fået hjælp til at håndtere, vi ikke har fået støtte nok. Så lige pludselig så siger kroppen fra, nu kan jeg ikke mere. Så begynder man at lave meget alvorlige coping-mekanismer, som enten kan være angst, hvor vi bliver bange for at gå steder hen, vi bliver bange for at gøre nogle bestemte ting. Man kan få stress, hvor man får brug for at lægge for nedrullede gardiner i flere måneder, og ikke kan komme ud af sengen. Og det er jo simpelthen vores nervesystem, der lukker ned og siger, stop, nu kan jeg ikke mere. Og det som body SDS, sådan jeg behandler i hvert fald, mit syn er, når man skal af med de her ting, så skal vi ligesom ned og tage kontakt til de her lag, så vi kan skabe plads og ro i systemet igen. Og det er også det, de her øvelser, som grundstillingen, som vi kan gå ned og se længere ned. Den prøver
at etablere kontakt ned gennem kroppen igen, så vi ikke skal leve heroppe i overlevelse lige under kravbenet. Så vores nervus vagus, som forgrener sig ud som nervesystemets kommunikator gennem vores organer og hele kroppen, så vi kan tage kontakt til den og fortælle den, at det ikke er så farligt at være til stede mere. For selvfølgelig, hvis der har været voldsomme oplevelser gennem vores liv, så reagerer vores krop også voldsomt. Jeg håber, at I kan få noget ud af det her. Følg med. Der vil komme nogle videoer op løbende efter den her video, hvor jeg går lidt mere i dybden og snakker lidt mere om de her ting. Så vi alle sammen kan forstå os selv bedre, og måske også kan få inspiration til, hvordan vi kan få det bedre. Vi ses. Tak for i dag. Hej.